Og Markus, nu kan du se her. Hele chatten. Så har jeg skrevet, at jeg skal fuck af hans svans, og jeg skal sutte hans røv, og jeg skal stave det K, og skriver, han skal fatte, han skal lade være, og så skriver jeg, ja. Altså, Markus, please, gør nu noget ved det, altså. Du owner, det kan godt være, det er dine venner, men altså, hvis du er mine venner, ikke? Og der er nogen, der også svinede de andre til på serveren, så er jeg også gået ind og taget hånd for det. Så har jeg sagt, at de ikke skal gøre det igen, så får de mute eller et eller andet. Men du er fuldkommen ligeglad, det er jeg blevet lidt træt af, at du er ligeglad med dine venner. Altså, du er ligeglad med mig, når jeg spørger om noget, når det er, altså, jeg vil bare min... Prøv at se, så sidder han og skriver sødt tissemand. Altså, det kan godt være, at jeg skriver lidt dumt tilbage, men jeg kan ikke klare det mere. Han er så irriterende, Markus. Gør nu noget ved det, seriøst. Altså, det er helt ufatteligt. Please, gør nu noget ved det. Det er, altså, jeg har også skrevet det her. Det. Nå. Altså, serveren, der var fucking fed. Jeg elskede den, seriøst. Jeg er ligeglad om der er nogen, der sidder og sviner mig til på YouTube, eller hvad gør, men seriøst, jeg elsker serveren. Og det mener jeg. Jeg elsker serveren. Jeg skulle lige til at donere ting til dig. Nu sidder han og skriver alt det der fucked up pis der. Og okay. Han er ældre end mig, og han sidder og spiller Minecraft. Han er 16-17 år og sidder og spiller Minecraft. Har han ikke noget andet, der skal tage sig til? Venner, kæreste, et eller andet. Altså. Knip dog for helvede nogen ihjel. Lige præcis. Han er ikke mand nok til at få en kæreste. Altså, jeg fatter bare ikke, at du ikke tager hånd for det her. Ha! LOL! Ja. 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 Det. Er der stadig en nørd, du spiller Minecraft som er? Ses YouTube. Jeg håber, Markus, du ser den. Nå. Ses YouTube.